spiller en rigtig god første halvleg. Spiller klog første halvleg, hvor vi gør de ting, vi har aftalt, og kommer også frem til en masse chancer. Giver selvfølgelig også nogle væk, men vi må også bare anerkende selv vores dygtige hold, og i anden halvleg, der kommer de ud for fuld udblæsning, og vi kommer til at stå for langt tilbage, lidt som vi gjorde sidst vi spillede over, hvor vi også lukker 3 mål ind på ingen tid. Så det er selvfølgelig pisse ærgerligt, men jeg synes stadig, i forhold til hvordan sæsonen har forløbet sig med skiftet af træner og så videre og stor udskiftning af spillere, synes jeg godt, vi kan være tilfredse, og der er absolut noget, der bliver på næste sæson. Så det udlægger ikke sådan det helt store ved sæsonbilledet, at man tager til sidst? Nej, jeg vil sige, nu er man begyndt at komme så lidt oven på skuffelsen fra Hobro og Fredericia-kampen, hvor vi lidt smider vores chance væk, så i dag er jeg selvfølgelig ærgerligt, at vi taber kampen, men vi bevarer vores tredjeplads. Det er vi selvfølgelig glade for, men vi vil da gerne have vundet her i dag, der er ikke nogen tvivl om også for at vise, at vi kan matche et hold som Silkeborg, men vi må bare anerkende, at vi har lidt vej nu, men jeg er fortrøstningsfuld i forhold til at vi kan bygge på næste sæson. Hvad er sådan din umiddelbare personlige evaluering af sæsonen for din eget vedkommende? Spillemæssigt fin sæson. Assistmæssigt tror jeg, at næsten snart jeg har lavet 13 stykker eller sådan noget. Det er jeg fint tilfreds med. Min måltotal den har været skidt i år, men ja, det er i de perioder, hvor det ikke går så godt, det er der, hvor man bliver stærkere. Nu er sæsonen afsluttet, så for mig der er det faktisk lidt dejligt at få afsluttet den her sæson som kapitel, og så må jeg kigge videre mod næste sæson og bare gøre det endnu bedre, hvis jeg kan få puttet en 8-10 mål på oven i alle de her sidste og laver, så begynder det altså rigtig knoft ud. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.